velkommen tilbage til min kanal. For jer, der er nye her, så kan jeg sige, at jeg hedder Camilla, og her på kanalen, der kan man finde forskellige ting og sager fra min hverdag. Jeg beklager lidt det her lidt underlige lys. Jeg kan godt se, at det ser lidt sådan grumset ud, men jeg tænker, det er fordi, jeg får en lyskilde ind fra et vindue lige siden. Men I kan jo godt se, hvad der sker, så pyt med det. I dag, der havde jeg tænkt mig, at jeg skulle prøve noget lidt andet, end jeg hidtil har lavet. Jeg vil prøve at lave let's play, eller gameplay, eller hvad filen det hedder. Jeg vil prøve at lave en character i Diablo 2, og så kan I få lov til at være med og følge med i, at jeg laver den fra bunden. Så det kunne jo måske blive en serie, hvem ved. Hvis I kan høre noget udenfor, så er det altså fordi det tordner rigtig meget endda. Ja, så det jeg vil starte med at gøre, det er, at jeg vil tænde min computer selvfølgelig, fordi at, det er der, man spiller Diablo 2. Der var en masse hul om hej med, at Blizzard havde lavet, tror jeg nok, Diablo 2 til en telefon. Ellers så var det 3'eren. Der er også en 3'er. De har lagt op til de helt store nyheder. Og der er en masse folk, der har rejst fra langvejs fra for at være med til den her konference, eller hvad det er. Og de sidder jo og venter i spænding, og da de så afslører, og de har hypet det op, det er og det er helt vildt det her. Og så viser det sig, at de har lavet en Diablo-version til en telefon. Og lad os bare sige, at folk er ikke imponeret. Og jeg kan godt forstå det. Jeg spillede rigtig meget Diablo en overgang, og så blev jeg mor, og så er det ligesom, så har man ikke den samme tid til det. Men en, der spiller Diablo, kan godt forstå, hvorfor at det ikke overhovedet er woohoo at spille Diablo 2 på en telefon, eller 3 for den sags skyld på en telefon. Nej. Jeg tror godt, at nu ved jeg ikke, hvordan kulturen er omkring det, men jeg kan ikke forestille mig at game sådan nogle spil på andet end en PC. Så jeg havde tænkt mig, at jeg laver altid en sorceress. Jeg har også prøvet at lave en assassin på et tidspunkt, men sorceress, det passer til mit temperament. Jeg laver en frozen orb soak, og den er rimelig nem at have med at gøre, fordi de der frozen orbs, det er hvad du kaster. Slut. Sådan har jeg i hvert fald altid bygget mine characters op, og jeg håber, I synes, det vil være sjovt at se, hvordan jeg vælger at bygge en character op i Diablo 2. Og hvis I har lyst, så vil jeg selvfølgelig jo blive rigtig glad, hvis I vil smide et like på videoen. Og hvis bølgerne går rigtig højt, subscribe eller noget. Ja, så lad os bare se og komme afsted. Hej igen. Jeg ville have vist jer, at jeg var nede at tage en quest, den første quest på banen, der hedder Den og Vivo. Men fordi jeg er nybegynder med det her Bandicam, jeg bruger, så troede jeg, at jeg kunne bruge nogle genvejstaster, jeg ikke kunne bruge, og det endte med, at jeg ikke fik det optaget. Men det er fint nok. Det er en quest, hvor man skal dræbe nogle monstre, og så får man mulighed for at resette sine stat og skill points. Men den har jeg lavet. Men nu kan I se, at der står her i min questlog, at jeg skal kill Bloodraven. Og jeg har lige snydt lidt og løbet ud og fundet, hvor hun er. Og lige nu, der vil jeg lige gå over hurtigt og... jeg tager lige lyden af her. Og sælge de ting, jeg har... Jeg kan se her, jeg kan reset stat og skill points. Det kan I se hernede. Og det var den første quest, jeg løste, hvor jeg gik ned i en hule og dræbte de her monstre. Troede jeg optog det. Sad flittigt og optog på mit kamera og fortalte om det, men al begyndelse er svær. Så vi tager den herfra. Så jeg sælger lige de her ting, jeg har fundet. Her i starten, som sagt, der tager jeg alt muligt random crap op, fordi jeg bliver nødt til at have penge til at kunne identificere sådan nogle scroll of identity her, og jeg bliver nødt til at have råd til town portals, fordi hvis man står stok ude i en eller anden bane, så skal man til at løbe hele vejen ind til landsbyen. Det kan godt være lidt surt. Men jeg skal i hvert fald lige have købt et par af dem her. Næste quest, der skal jeg redde en, der hedder Deck Arcane, og når jeg har gjort det, så identificerer han mine items, og derfor så gider jeg ikke købe sådan en, jeg skal hele tiden til at pege med fingeren på skærmen, det får I ikke noget ud af. Jeg gider ikke købe sådan en helt Tome of Identity. Jeg kunne godt købe en Tome of Town Portal faktisk, fordi så har jeg den liggende i mit stash, og så kan man have
I kan se, der kan være, jeg tror, der kan være 10 i, eller 20. Det er også lige meget. Der kan være flere i, så det ikke fylder så meget herinde i inventory. Men jeg skal i hvert fald lige have solgt lidt her. Jeg har fundet et par charms også. Det er sådan nogle her. Dem, hvis man har dem liggende på sig her inde i inventory, så... Undskyld, der poppede lige en besked op på min telefon. Så så virker de. Og nu kan vi lige se, at jeg fandt også en small charm, som giver 1-2 fire damage. Den gider jeg ikke have, fordi at jeg slår ikke. Jeg kommer ikke til at slå, og det er kun våben, det gælder. Så den sælger jeg bare. Så skal vi lige identificere lidt mere her. En wand, jeg fandt. Yes. De giver dejligt mange penge. I hvert fald lige på nuværende tidspunkt føles det som rigtig mange penge. Nu skal jeg lige se, om den her, den har normal attack speed, og hvad med den er 1-4, 3-6. Ja, men jeg er jo snart ved at nå dertil, hvor det ikke længere giver mening at slå. Jeg er ved at nå så langt hen nu, at hvis jeg går for tæt på monstrene, så bliver jeg slået ihjel. Men jeg beholder lige den her large charm. Med grand charm er det, som giver stamina, fordi stamina betyder, hvor meget jeg kan løbe, og jeg skal hele tiden gå for ligesom at indhente min stamina igen, så derfor beholder jeg lige den. De her 2, Chipped Emerald og Chipped Ruby, det vil I se senere i den her serie, dem kan man mute, transmute hedder det, inde i en kube, som jeg finder i næste akt. Det her det første akt af, jeg mener, er det ikke 5 akt, der er, Brian? Ja, 5 akt. Så jeg gemmer dem lige her i mit stash. Det her, det har jeg gemt til min hjælper, når jeg lige får hende, når jeg lige har været ude og dræbe Blood Raven, tjekker vi lige, at jeg har 2 town portals. Okay, venner. Here goes nothing. Nu smutter vi ind og prøver at se, om vi kan få taget på Blood Raven, inden at jeg kan kun optage 10 minutter ad gangen, nemlig. Fordi jeg har en freeware version af Bandicam. Au. Se der, jeg blev helt forgiftet. Gå væk. Det plejer nok at lykkes, altså, men hun løber meget rundt, som I kan se. Hun er en af de mest irriterende at tage lige i starten, fordi jeg skynder mig bare at drikke. I kan se nede i mit bælte dernede. Jeg drikker healing potion og mana, fordi jeg vil bare have hende af dage i en vis fart. Kom så her med dig. Ja, I kan se. Nej, nu pegede jeg på skærmen igen. I kan ikke se, når jeg peger på skærmen. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at smutte tilbage til landsbyen og hente noget mana, kan jeg se. Men hun heler heldigvis ikke op. Okay, jeg tror lige... Ej, hvor det lækker. Jeg tror lige, jeg hurtigt lige smutter til byen og får noget healing potion og noget mana. En af grundene til at sorg, det er, at hun hurtigt kan lægge folk ned senere, når man kommer op og får en frozen orb. Jeg er ikke så god til... det var da utroligt. Trade. Jeg prøver at trykke på trade. Så se her. Lige der. Sådan. Nu tror jeg kan få hende. Og det går meget langsomt her i starten med en sorg, fordi... der kom vi da stærkt igen. Sådan. Og de der andre monstre, de dør automatisk, når hun dør, men det kræver ligesom, at jeg får dem af vejen, når jeg får komme ind. Okay, gå væk, jeg vil forbi. Sådan der. Kom her, ven. Ej, hvor hun rykker sig. Hun er lidt emsig. Hvorfor blev hun ikke blå? Nå, det gjorde hun også. Jeg har hende her om snart, tror jeg. Jeg skal bare hele tiden være, hvor hun er, fordi ellers så... Jeg skal lige drikke lidt her. Mana. Ja, sådan. Så fyrer vi ellers bare noget af på hende. Så nu dør hun. Ui! Og så kan vi komme tilbage til byen. Så I kan se, at jeg får min hjælper, som er en rogue. Vi kan se, nu kommer min questlog frem her og siger Return to Cashier for reward. Reward. I speak English very well, yes. Og det gør jeg så. Bum, skal have nogle flere town portals, kan I se. Så går jeg hen til hende her, Kasia. Hvor er hun? Der. Ja, hun kan næsten ikke tro det, jeg har gjort det. Blood Raven er død og bla bla. Og så har jeg hende her.
sådan en bueskytte, I kan se, det kom herop, hvor jeg peger med handsken her. Der er, hvad hedder hun? Abhaya. Så nu tager jeg det, jeg snakkede om tidligere. Jeg havde gemt noget gear her. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil sætte... jeg ved ikke, om jeg skal vente med at sætte det her i. Nej, vi sætter det sgu bare i. Så får hun nemlig noget poison og fire damage på den her bue. Og så får hun den her armor, som jeg ikke lige har noget at sætte i, men det er fint nok. Det er bedre end ingenting. Så ekviperer vi lige hende. Ja. Og så skal jeg ned og sælge. Og så bliver næste log, den får jeg af hende, quest log. Den får jeg ned hos Akara, tror jeg. Ja, det gør jeg også. Hun har et udråbstegn. Nu får jeg at vide, at jeg skal redde. Jeg skal gå under. Her det står, go through the underground passage to the dark woods, search for the tree of Inifus and recover the scroll. Og det der så sker, det er, at jeg går hen til nogle sten på en anden bane, trykker på dem, og så åbner der sig en portal ind til en by, hvor jeg skal redde Deckard Cain. Jeps. Men jeg tænker, at det må være det for den her gang. Og så tager vi de næste quest i næste video. Hej hej.